Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til min aller første GTA RP-video. Jeg lavede en RP-video før på min gaming-kanal, som mange var utilfredse over, ikke var det rigtige RP, og jeg fik at vide, at det ikke var det rigtige RP, og det ikke var 5M. Fint nok, så prøvede jeg det rigtige RP, og jeg har ikke rigtig spillet RP før, fordi at, jeg tænkte sådan, det var lidt barnligt, og det var lidt mærkeligt, og det var rigtig bøvlet at sætte op, fordi for det første, så er det mega svært at komme ind i, fordi du skal ind på en server, og du skal godkendes, og du skal whitelistes, så ved jeg godt, der er nogle server, hvor man ikke skal whitelistes, men hvis man ikke skal whitelistes, så er jeg bare med at blive streamsniped, og så ødelægger det hele den der RP-experience der. Så det gad jeg ikke, så jeg synes bare, det var rigtig bøvlet og besværligt at komme ind i forhold til, hvad der var muligt, men så fik jeg hjælp af en, jeg har mødt, der hedder Mike, som er admin inde på en server, der hedder Nightlife RP, og det er så den server, jeg spiller ind på her nu. Eventuelt skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en RP-server, jeg skal spille på næste gang, eller hvad for en, jeg skal måske starte mit RP-eventyr på, fordi det var ligesom den første, jeg ligesom kunne komme ind på, og så ligesom, kan man sige, få en ordentlig oplevelse på en whitelisted server. Så I kan se her i videoen, hvordan det gik, og hvad for en karakter, jeg prøver på at lave. Jeg har lavet en, der hedder Lars Vingbo, som er 45 år gammel, og han er lidt småmærkelig, men det er også, det er god griner. Så jeg er helt ny til det RP her, så jeg håber, I synes, det er sjovt, men i hvert fald, hvis I gerne vil se flere RP-videoer, lidt ligesom den her, eller hvor jeg kører videre på den her karakter her, skriv det gerne ned i kommentarfeltet, hvad for en RP-server vil I anbefale, jeg skal spille på. Gerne en, der er whitelistet, og gerne en, jeg kan lave content fra, som også er, kan man sige, ordentlig, og som har noget fedt RP derinde. Jeg kommer til at streame det her på min Twitch-kanal, så hop ind på min Twitch, twitch.tv/dexter, eller følg den, hvis I ikke har gjort det. Og ja, så bliver der mulighed for at følge med i min RP live derinde. Og i hvert fald, som sagt, hvis I vil have flere RP-videoer, så smid en like på videoen, skriv en kommentar med det. Og kan vi ramme måske 2500 likes på den video her, og få en RP-video mere, så skal jeg nok sørge for at få lavet mere. I hvert fald, nyd videoen. Skæn, mand. Boost you. jeg vil have nødt til at snakke som Papa Tunde. Lars Vingborg. Hej, jeg er kriminalassistent Lars Vingborg. Skal jeg? Okay, Lars Vingborg. Eller, hvor gammel er Lars? Hvor gammel er Lars? Hej, Mr. Politibetjent. Jeg har lige været i gang med træer. Jeg er 53 år, 45, og jeg kan ikke huske det. Jeg er pisse stiv. 45. Hej, mit navn er Lars Vingborg. Jeg er 45 år gammel. Okay, så jeg skal finde ud af, hvordan jeg kommer hen til en kamerabutik. Jeg kan købe en telefon. Nu, hvor er telefonen henne? Jeg tror, det er den her retning. Jeg er lige i lufthavnen. White Courage. Har jeg et mini-map, jeg kan kigge på? K-box. En stor grønne cirkel på at give dig en bil. Okay. Man må godt læse chat, når man er RP'er egentlig. Hvordan fanden vælger man det der? Ejet. Der er ikke nogen. Gå ind i ejet. Lige som motorcykler. Jo. Okay. Okay, ensrettet. Altså, er det virkelig så strengt, at man ikke må gå, at man ikke må køre i den forkerte side af vejbanen og sådan noget? Det kan blive stoppet. Okay. Kunne det ikke være meget sjovt at komme i klemme med en politibetjent, og så fordi jeg er lidt forvirret, jeg skal ud og have en ny telefon, og jeg ved ikke hvor, jeg er helt ny her i kvarteret. Kan man ikke lave sådan noget? Jo, sagtens. Okay, jamen så okay. Ja, mit navn det er Lars Vingborg, og jeg er nyflytter her på Nightlife-serveren. Jeg skal lige finde ud af, hvor man køber en mobiltelefon, fordi jeg har mistet alt punk og kamera. Hej kamera. Jeg har mistet kamera og SD-kort og hele lortet. Så nu skal jeg finde en telefon. Du må ikke sige Nightlife-serveren. Jamen hedder i stedet en by så? Du skal ikke kamera. Er det der en person, der kører rundt i bilen? Kan jeg snakke til ham der? Hallo, undskyld mig. Hvorfor har jeg ham i hvad? Hallo, hej med dig. Hallo, undskyld mig. Hallo, hvad så, man? Hej, jeg er ny tilflytter her til byen, og jeg leder efter et sted at købe mobiltelefon. Ved du, hvor det eventuelt er? Jamen, skal jeg tage dig hen, eller hvad? Ja, tak. Jeg har min egen kværn, jeg gerne vil køre på. Kan jeg bare køre efter dig? Nej, jeg bare kom. Jeg bare køfter mig. Okay, tak for det. Jeg kan godt stream snipers, probably. Så det bliver bare følge efter mig, ja. Og tak for det. Jeg følger efter. Jo, der er smæk på hans bil, mand.
sgu da meget. The fuck? Det er sgu da meget rykket det her, mand. Med Pika driving. Fuck, det er dumt. Wow. Kør for helvede, fyre. Kraft dem langt. Rul lige med dig. Okay. What the fuck? De kører bare lige rundt på en anden mand med Pika driving. Der er rødt lys, jeg har der er grønt nu, jeg kører. Vend lige på mig en gang omgang. Og jeg er over i højre og jeg sving, det det er som at færdig til København, det her. Jeg tror, jeg kører imod sæt vej bag en Hallo, ved du hvor man køber jeg aner allerede, jeg ved ikke, hvor man køber det henne. Hvor får man en mobiltelefon? Hvor fanden er det, man køber det over? Jeg ved det ikke engang. Hvad for noget? Jeg leder efter en mobiltelefon, kender. Hvad så? Jeg kan sgu ikke huske, hvor det er henne. Det plejede at være her, gamle butik. Ja, du skal sgu da ind i den her ind, og så kan du skifte til EU. Jamen skal jeg have... Hold kæft med det efter, jeg ved ikke, hvor man hopper af. Ja, sgu da. Nå, fyr, skal I skifte til EU? Hvor er telefonbutikken hen? Jeg skal ned i en tur i træ. Ja, skifte til EU, kom. Hvad, undskyld mig, jeg ved ikke. Hvad skal jeg have? Er det her inde eller? Åben menu, det er en gang. Det ser ikke helt rigtigt ud det her, men jeg prøver. Jamen, så kan du være her, det er... Jeg ved ikke, hvad fanden, så skifte kameravinkel eller sådan noget fyr. Sådan, nu ser det meget bedre ud. Hvorfor er jeg med numsen til? Går du ind i den der her tøjbutik? Okay. Det må være Lars Vingeborg, det der. Kan man ændre... Hvorfor er det så mærkeligt? Hvorfor har han ikke nogen trøje på? Lars Vingeborg, han har lidt hår på hovedet. What the fuck, I lost? Hvorfor har han ikke bukser på mig? Det er sådan nogle af de første, der var bedre. Jeg er jo din egen. Hvordan gør man det? Jeg skal finde en, der ligner. Jamen, han ser brændt ud. Han kunne godt være en Lars. Fuck, han ser ud på speederen der. Hvorfor har I ikke nogen t-shirts? Er det tøj eller hvad? Frisør? Vi snikker os. Jeg skal bo et sted, hvor man kan finde en telefon. Ja, du kan følge med mig, fyr. Kom. Hov, det er ikke min nej, det her, det er min motorcykel. Undskyld. Okay, jeg føler efter. Vis mig, hvor man kan få en telefon hen. Jeg føler efter ham her. Mano, skal du ikke lade den der GPS der, hva'? Skal du lige have den? Jeg skal bare bruge min telefon. Fuck dig, mand. Wallah, jeg skal bare sigte dig. Wallah, jeg skal bare undskyld, jeg skulle bare bruge en telefon. Jeg betaler gerne. Jeg betaler gerne. Din dumme hund. Stemme, mand. Vi kan fandme ikke bruge sådan en som jeg er i byen. Hvad fanden gør jeg nu? F9, der sker ikke noget, når jeg trykker F9. Wait, what? Hvad sker der med min krop? What? What the fuck? Hallo? Kan du komme op i sengen eller hvad, fyr? Sådan der, super. Hvorfor skal jeg selv? Du er i koma, gå til operationsstuen. Ej, hvad er det her? Hvad er det her? Der er no way. Jeg har lige sat alt det op for, at der er en eller anden no life, og der bare kommer fucking stream sniper. Hvad så? Hvad fuck? Jeg har en eller anden, valgt at stikke sådan i, hvad her det, i skulderen der engang. De kaster bare rundt med mig. Jeg er bare en narkoman, der bare brug for min kamera, mand. God som jeg er. God Mogens er engang, som der er her engang. Han valgte selvfølgelig at hjælpe ham, jo. Fuck, jeg ser helt brændt ud. Hvor er jeg henne? Du er på Pillbox Hospital. Jeg har brug for en telefon. Jeg tror, jeg var ude og... lede med nogle fremmede, men jeg kan... ved du, hvor jeg kan få en telefon? Det er telefonbutikken. Ved du, er der en i nærheden? Nej, det tror jeg ikke. Åh, pisse os. Er Peter som Lars? Ja. Hvor er udgangen? Ja, den har Pinot 1 i gang, og så lige til skyld nede med noget vand. Okay. Tak for det. Ja, udgangen er der, nej. Hvad skal en RP? Der var en der suger inde på fucking hospitalet, mand. Tryk set. Nu får vi se, at er det på Escape, man finder mobilbutikken? Oh. Der er kamera der.
Mm, advokat. Det er dejligt muligt sygt her. Fuck, der er meget, mand. Hvordan er han? Ja, der. TV2 News. No life er goated. Okay, så prøver vi den. Jeg fatter også lige her, den her server, synes jeg. Jeg ved ikke, om de alle sammen er ens. Kom på, man.